kiste er det altså en af de billige. Det er skrabemodellen. Jeg tror, det er skrabemodellen. Og Olav, han havde endda utryggeligt bedt om den i E3 med beslag der sidste vinter, hvor han begyndte at få et skidt. Så kunne I så ikke ofre de beslag på ham alligevel? Den er uden beslag. Uden beslag. Uden beslag. Tror du, han skal brændes eller i jorden? Nej, puh, hadda, puh, nej da. Hellere brændes end at blive et oppe om da. Det siger jeg, og det er hellere fuldes af en fart. Janni, hun har jo så været rundt ved tre forskellige B-mænd for at indhente tilbud. Så nappede hun så den billigst. Hun spurgte, hvis der hun i købet, om hun kunne få et sort. Det kommer til at svige til hende selv, når hun skal bære kisten ud med de der rebhåndtag. Ja. For Olav, han havde jo taget så forfærdeligt på med al den vand i kroppen, ven. Men det er jo alt den medicin, der går ind og samler så meget væske, ikke? Han var jo da også blevet fejlmedicineret. Det vidste jeg da ikke. Og jo, fuldstændig fejldoseret, ven. Det vidste jeg da ikke. Han var jo svulmet op ad. Jamen, hvad så? Har han så svulmet ned igen, så? Ja, nej, for de fik ham jo så vanddrevet. Ja. De fik ham vappet fra vandet. Ja, ej, de fik ham simpelthen tappet af for alt det væske. De fik ham simpelthen drænet. Ja. Det gik jo ud over håndlægen. Når vi sad der og spilte kort, ikke, så drættet korten simpelthen bare lige ud af hånden på ham. Det var jo alt det væske, det var jo alt det væske. Modtag herrens velsignelse. Amen. Det er noget underligt noget at tage hende den kvindelige præst, når nu de ved, at han ikke vil have det. Han vil ikke have det. Han vil ikke have det. Han vil ikke have det. Han kunne ikke tage hende. Han var så angst for, at hun var lesbisk. Det er hun også. Det er hun da. Der er der ingen, der har så en dyb stemme, som der ikke er lesbisk. Og så tænk en gang, jo. Så har hun så gået sådan en lang studium igennem. Så kan hun så ikke engang tale sådan rum op. Nej, og ved hvad, når man så tænker på alle de ældre mennesker, der sidder sådan en dag som i dag, så er de så ikke engang gået ind og slået den der teleslynge til. Ja, og det er trods alt de ældre mennesker, der bruger kirken. Jeg mener, vi andre, vi kunne ikke drømme om at sætte vores ben der. Nej, det kunne vi da ikke. Det kunne vi da ikke. Gør nu ikke andet end til jul, ikke? Ja. Ja, når man alligevel skal have den der time til at gå. Ja. Nej, der skal man ligesom have et jorden, ikke? Det synes jeg, man synes. Ja. Prøv at se Svend P., så sidder han helt op på familierækken. Det gør man da ikke, det gør man da ikke. Det er da bare, fordi han ikke gider sidde nede bag. De to første rækker, de er der til familien, det ved man da. Ja, og så trækker man ellers pænt ned af. Så trækker man så ellers pænt ned af. Selvom man gerne vil se. Man sidder da i hvert fald ikke helt op og ånder dem i nakken. Hvad der foregår? Lene, hun var så kommet hjem fra Australien. Hun ville så gerne sige farvel til sin far. Ja. Så havde hun sagt. Jamen, der var han død. Stendød. Hun nåede det ikke, nej. Janni, hans nye kone, havde ikke vildt ofre de penge. Det kostede at få lavet det setup op ved B-manden. Lige at få Olav lagt frem, så hun kunne komme ind, og der kunne blive tændt et lys. Han kunne ikke blive liggen frem. Hun havde ikke vildt ofret på B-manden. Åh,
Det tager ind og væk en times 10 eller to. Han skal jo have en 200-250 i timen. Ja, ja. Nå, men han skal da også tjene. Han skal da også tjene. Ja. Hvad kan det så have stået i? Altså bare rundt regnen, sådan slag på tasken? Altså med lys? Hvad tror du, hvad er vi oppe? Lys, blomster, vedmand, hele Bolesjavsen. Ja, en tusse, en tusse. Nej. 600-700, hvad ved jeg? Sådan, det kunne du ikke blive tale om. Nej, nej. Og Lene, hun tilbød endda at betale halvdelen af egen lomme. Men der var ingen pardons. Lovet, det var klappet i. Det blev så lige klappet i for snuden af hende. Ja. Lene, hun fik ikke sagt pænt farvel til sin far. Nej, nu apropos lov. Ja. Ved du hvad? Vi laver det ellers med efter den der opskriftsbog. Hvad filen er det, der han her? Kom nu, ham fra TV. Kom nu med det skæhår, ternet hår, spilkant, halløj. Ja. Det er ham der, grillspilkanten fra linje 60 af. Ja, lige præcis. Nej, ved du hvad? Vi laver sådan, det er simpelthen en tosset opskrift. Det er jo noget med, altså en øldåst, og så ligesom bliver kværnet op i enden på en kylling, ikke? Ja. Det lavede vi også engang. Vi blev så dårlige af. Ja, nej, det var det, jeg skulle til at sige til dig. Du må love mig, du må aldrig lave med efter den opskriftsbog. Henning, han sag på Luxikum hele dagen i går. Først den ene vej, så den anden vej, så den ene vej. Hvem tror du, der skal arve det hele? Ja, det må du nok spørge om. Ja, der bliver da et hundeslagsmål. Ja, de vil jo alle sammen have tranke bare stillet. Og det er da næsten også synd at dele dig i hvert fald. Ja. Der kan da højst blive halvanden tallerken til hver, så. Nej. Særen, de når vel knap nok at blive kold, før man sætter her igen, men... Ja, Svend P., han ser da i hvert fald ud, som om han står med et halvt ben i den ene grav, da. Ja, det kommer da ikke til at være længe med ham, da. Det gør det ikke. Tager du med til gravøl bagefter? Ude på løb, hvis lyst derude. Der er noget kaffe og brød. Ja, nej, altså kun hvis vi kan finde en parkeringsplads derude, fordi nu har de lavet om derude, og sidst vi var derude, jeg kan altså godt sige det, at det var fuldstændig umuligt, og den kage, vi fik derude, det var ordentligt uforskammet for, hvad man kan forestille sig at servere for nogen. Det var forfærdeligt. Kan jeg høre her? Ja. Vi behøver sådan set ikke at rende med helt ud til graven. Vi kører da bare direkte derude. Så kan vi nemlig få en ordentlig plads. Vi kører bare lige ud og ser, hvad der sker derude. Vi gør det jo for børnenes skyld. Ja. For at vise dem noget respekt, ikke? Og ja. Det er jo ligesom det, det handler om. Nu om stunder, det er... Det er det mindste, man kan gøre. Og vise afdøde. Lidt respekt. Lidt omtanke, ja. Thank you.